Så den her podcast, den hedder jo sidste omgang. Så hvad er rutinen, når det er tid til sidste omgang på The Moose Bar? Jeg tror, der er forskellige traditioner. Nogle kan godt lide Anders Mettelsen-sangen Tær for Gang, ja. Blandt andet. Hvad gør du? Jeg sætter nogle gange noget tavlig blues på, som er lidt tungt, som bliver lidt træt, lidt døsing. Og så DJ'er også selv til sidst. Så bottle kettle bliver lukket først, så kan vi få folk ind, og hvis de gerne vil have en sidste omgang, så er lige mulighed for at få det, for at de skal ud af der. Kvarter før måske, så lukker det her, og så kan folk købe en øl. En vodka Red Bull. Ja, en vodka Red Bull. Endnu en, ja. Eller, og så er det ellers det. Skal man også huske, at man skal sove på et eller andet tidspunkt. Velkommen til sidste omgang. Mit navn er Nikolaj Bank, og i den her podcast tager jeg ud og besøger små og store barer og værtshuse. Her taler jeg med bartender og måske en gæst eller to. Jeg hører om stedet, hvad er dets historie, hvem er den typiske gæst, hvad gør det til et særligt sted, og selvfølgelig, hvad sker der på stedet, når det er tid til sidste omgang. Og i dag er jeg taget, hvad jeg vil betegne som indre by. Jeg er taget på The Moose, og jeg sidder her sammen med dig, Rasmus. Ja. Og sammen med dig, Freddy. Yes. Nej, det samme. Fedt. Fedt, at det kunne lade sig gøre. Ja. Og det er torsdag aften, klokken er 8. Folk vælter ind og skal have en hyggelig aften inde i byen. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så vi sidder i, jeg vil sige baglokalet, men rygerummet. Ja, rygerummet eller rygeren. Rygeren? Ja. Og det er her festen er, siger du? Ja, det er her, hvor at, der er nærmest altid er mennesker. Moose, The Moose, hvad, lad os starte med navnet. Hvad er det rigtige navn? Det er The Moose Bar. The Moose Bar. Ja. Og historien om navnet, kan du den? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Det stedet har været her i ufattelig lang tid. Ja. Så jeg mener, det blev etableret i 96, så 28 år gammelt. Måske 30. Måske 30. Helt sikkert. Er det noget, der går igen? Nu har jeg optaget på Revens Bar, der var det jo sådan gennemgående, at der var sådan et dyretema. Er det samme, der gør sig gældende herovre? Ja, det er det lidt. Det er det lidt. Ja. Der er spredte elge. Vi har selvfølgelig elge hovedet helt vandet foran af baren. Mm. Og så alle vores coat hangers, det er alle sammen elgehoveder. Og så er der også bare lidt et tema. Vi bruger vores logo flittigt. Det er meget fedt. Fedt. Så The Moose Bar, hvad er det for et sted? Jeg vil sige, at det er nok det sted, hvor man starter. Og så de fleste mennesker, de tager ud på klub, og så kommer de tilbage igen. Men der er også de mennesker. Det er nok mine favoritmennesker, der bare bliver her. Og så kører de den hele natten ud. Det er nok det sjoveste. Har du selv været her i sin tid? Jeg har selv været her i sin tid, ja. Jeg synes, det var et vildt sted og et fedt sted. Hvad er dine oplevelser så? Jamen, det var... Kan du se, der er forandret sådan der? Nej, jeg kan faktisk ikke se, der er så meget, der er forandret. Altså, jeg kan ikke lige huske mellemgangen. Jeg synes bare, jeg kan huske, at det her var sådan helt sort. Ja. Og det er det jo så bestemt ikke mere. Nu er det overtagget og overgrafiliseret. Og det kan jo også noget. Men virker det sådan ligesom sådan et renere på en eller anden måde? Det var meget trashet en overgang. Ja. Men sådan er det jo. Der er lidt grimt og flot på samme tid. Ja, ja, ja. Ja. Det er charme. Ja. Hvad med dig, Rasmus? Hvad synes du om The Moose? Hvad er det for et sted for dig? Jamen, det er jo, udover det bare min hverdag, så er det også bare et hyggeligt sted at være. Generelt. Jeg kan selv huske tilbage, før jeg arbejdede her, at det her, man tog hen, klokken skidt om morgenen, og alt andet var slukket og lukket. Så. Og hvad skete der så på det tidspunkt, når man så kom herind om tidligere om morgenen eller sent om natten? Det er så svært at huske, fordi så var man som regel totalt. Så var man ja. Godt udkørende. Ja, men var det sådan det sidste sted at, hvad kan man sige, at score eller møde nogen eller få den sidste, eller hvad var det kunne? Altså. Hvis man ikke er træt efter at have en knækket døgnrytme, som mange måske har, alt efter hvilket arbejde de har, det ved man jo ikke. Så er det en af de få steder, man egentlig kan komme til, fordi der er mange i restaurationsbranchen også, specielt i dagstimerne, som kommer her. Så det er lidt sådan en af de få steder, hvor mange i servicefaget også kommer forbi. Helt generelt. Det kan det, at det passer måske bedre ind i andre folks hverdag også.
end den normale weekends by kunde gæst bysur, man har lyst til at stå til. Og i dag, vi talte om, der skal være et arrangement herude foran, eller der skal være quiz herude foran. Ja. Så der kommer det til at, ske noget. Der kommer til at ske noget. Det er vores, hvad skal jeg, quizmaster, Mike. Han står for en quiz herhenne. Han begynder 20:45. Og ja, så giver han den gas med quizzen. Og tema, metode, hvad, er der noget særligt, han prøver at gøre? Ja, altså han har nogle, forskellige temaer, han så gennemgår. Men sådan en, der sådan konsekvent går igen, det er rodekassen. Der er sådan forskellige ting. Altså, så kan der være et spørgsmål omkring, hvad for noget, hvor mange procenter der er i en guldøl, for eksempel. Og det er meget nemt for mig at svare på, på grund af, at jeg drikker normalt guldøl. Ja. Også guldøl her. Ej, det er godt nok en elefant. Men, Nå, det er en elefant, ja. Det er også en slags guld, kan man jo sige. Lad os prøve at tale lidt om, om gæsterne, der kommer her. Mm. Rasmus, du talte lidt om, at der kommer folk fra servicefaget, men hvem er sådan den typiske gæst, der kommer ind på The Moose? Jamen, der er ikke rigtig nogen typiske gæst, synes jeg. Det er jo folk, der ikke gider sig hjem og gerne vil hygge videre. Og det skal man jo have lov til. Så der er alt muligt slags. Der er ikke nogen specifik aldersgruppe. Det er jo hele alle slags folk fra wherever, jyder, fynboer, der lige synes, vi skal prøve København, og så gider de selvfølgelig ikke at komme hjem. Svensker, whatever. Altså, det er hele flokken. Og er der forskellige grupper sådan i løbet af aftenen, eller er det bare fuldstændig blandet? Er der forskellige aldersgrupper, du ved? Og så er der, nå ja, hey, det er 18-årige og 50-årige, og det er så bredt, som det kan være. Okay. Ja. Ej, det er virkelig bredt. Det er min oplevelse. Ja. Fordi hvem arbejder så her på The Moose Bar? Jamen, jeg vil sige, at det er en bred vifte. Der er mange forskellige personligheder, der arbejder her. Det, der gør det super fedt, og netop også arbejder, det er, at det er så mange forskellige mennesker. Men de er alle sammen super fede. Det er et super godt team, vi har lige nu. Også en af årsagerne til, at jeg var super klar til at springe herhen. For mit gamle job, det var simpelthen bare fordi, at jeg vidste allerede. Jeg kendte alle bartenderne. Og sådan, jeg vidste, hvem de var, fordi at jeg havde snakket med dem, sjovt nok. Ja, det var bare sådan, ja, yeah, jeg kender allerede teamet. Jeg ved, at det er et super team. Så jeg kunne ikke drømme om at arbejde et andet sted. Det var sådan, jeg fik lidt envy over, at jeg var sådan, ej, kørte det så godt derovre? Ej, alle de der søde mennesker. Det er det, jeg må, meget vildt sagt, så er det er sgu nok de sødeste og de sejeste mennesker, jeg har arbejdet sammen med. Og ikke for at skulle udlevere nogen eller komme med nogen særlige navne, men jeg kan se, der foregår lidt voksenmobning med, Rasmussen tager din øl og sådan noget, men hvad? Men, mens du kigger væk. Men jeg lader mærke til, at du sagde personlighed, og man kan sige, at alle har en personlighed, spændende eller ikke, men da du sagde det, så røg det ene øjenbryn lige 2 centimeter op. Ja, ja. Så hvad er det den der særlige kvalitet, I leder efter? Uff. Ja, men altså, alle har jo deres lidt forskellige personlighed. Ja, så er der en, der kun har været her i, ja, hvad er det, 8 måneder. Men hun snakker bare med gæster. Hun snakker så meget med gæster, at jeg bliver sådan lidt, du snakker rigtig meget med den her gæst. Kan du ikke tige lidt stille? Nej, fortsæt for helvede. Det er sgu da, det er god service. Ej, det er pisse fedt. Det er de der søde bartender, vi fucking har. Netop det med personligheden, det er den der bartender, der ikke er bange for at ligesom spille lidt af sin egen personlighed ud af bardisken, og sådan siger, hej med dig, nu skal du høre. Og så er der bare banter, og så er der bare snakken til de nører, de falder af. Det kan virkelig noget. Og så også bare, du kan også bare tisse ind. Og så går du bare se fucking sej ud bag baren. Ligesom mig. Ah, nok mere ligesom Rasmus. Ja. Han ser lidt sej ud, mig. Ja. Så hvad som hvad er opgaven så som bartender? Hvad prøver du at give dem med videre, når de kommer hen? Først og fremmest skal man tage udgangspunkt i, at jeg har mest om natten.
ja. Og om natten og give en stor oplevelse. Det har de, det er ikke for at tale det her sted ned, men det, folk har været på alle mulige popcrawls eller på grund af de diverse diskoteker og så videre. Så når der er rigtig rush hour, vil gøre det, jeg tror, spørger om, hvor alle kommer ind på samme tid. Så er det bare give dem det, vi har, og det er øl. De vil jo ikke hjem, men de vil hygge sig. Jeg tænker vodka ripple. De fleste, de skal have vodka ripple, lige for at holde festen kørende lidt ekstra. Ja. For det er sådan, oh, lige koffein klokken 5 om morgenen, eller det er nok klokken 5, ja. Lige når de... Når de er begyndt at være sådan trætte, og skal vi virkelig hjem? Ja. Vi skal videre. Vi tager på mus. De skal bare have vodka ripple. Jeg kan se det. Jeg kan lige snart de træder ind ad døren, så kan jeg se det. De ser ud som om, at de er sådan lidt trætte. Ja. Og skal de ikke bare have en vodka ripple? Så det er noget af det, der bliver solgt en stor del af? En hel del af. Ja. Er det sådan, hvad kan man sige, hofdrik nu, nemt du selv guløl, men hvad bliver der ellers solgt hernede? Rigtig, rigtig, rigtig meget klassisk. Og rigtig meget grøntsager. Puha. Rå mængder. Vi har kæmpe store mængder af det. Så det er også derfor, altså det er også gæsterne, de vil gerne have. Så det skal de jo få. Der var ikke så meget der. Så de kommer på mus tidligt og sent, eller hvad? Og så er der nogen, der bliver her hele tiden? Ja. Der, altså for det meste i dagstimerne, der er det turister, engelsktalende mennesker. Altså, når du siger dagstimer, prøv lige at finde ud af, hvornår er dagstimer ja, på den her bar? Dagstimer, det er fra klokken 16 af. det er lige når folk de begynder at få fri for deres normale hverdagsjobs. Eller det er bare turister, der er ude for at få sådan en øl og en god snak med en sød bartender. Ja. Og så kører det, og så... Og så kører det, og hvis du holder den længe nok, så skal de nok også få nogle shots. Og åbner lukketider i hverdagen, er det til klokken 8, eller er det til? Fra søndag til onsdag, der er det fra 16 til klokken 7 om morgenen. Og så er det fra klokken 15. Ja, klokken 15. Ja, det er klokken 15. Det er godt, jeg styrer på det. Er det fra klokken 15 af, og så... Ja, det er til klokken 8 om morgenen, fra torsdag til lørdag. Ja, vi står primært begge i nattetimerne. I nattetimerne? Ja. Også der. Jeg synes selv, det fedeste at være her i nattetimerne. Fordi? Så er det søde gæster, man får. Det er det gæster, der gerne vil feste. Så er det, har man også lidt til fælles med mig. Sådan. Vi står her klokken skidt om morgenen. Og jeg drikker en øl. Du skal have en vodka på. Og hvordan planlægger man sit liv omkring det, eller hvordan lever man sit liv som natteravn, når jeg lige vil sige? Det er der selvfølgelig mange, der gør, folk på hospitaler og skraldemænd og piloter og alle mulige lever jo på andre tider af døgnet, som ikke er 8-4. Ja. Hvordan får I det til at lykkes? Er der ikke noget, der hedder A og B-mennesker? Er det ikke sådan noget? Jo, og C og A. Jo, O, tilbage. Ja. Der er jo nogen, som bare er bedre om natten. Som, ja. Det tror jeg primært, man skal være. Mm. Vi har åbent til lang tid, jo, trods alt. Ja. Jeg synes i hvert fald, jeg har sådan den, jeg er meget omskiftelig med det. Så jeg kan godt tage en dagsvagt, og så først have fri, når jeg nu har fri, og så til hjem og så sove, og så sove lidt ekstra dagen derpå, og så tager nattevagten. Nattevagten, det gør mig ikke så meget. Det er altså søvnmæssigt, også fordi, at jeg har arbejdet andre steder før. Jeg har arbejdet i branchen i 3,5 år, så måske lidt mere nu. Men er det sådan en, jeg kan jo næsten kun relatere det til mit eget, det er jo sådan noget med jetlag. Altså for eksempel at være i USA i 2 dage, og så komme hjem, og så skulle stå et eller andet på borgerservice klokken 9 om morgenen, eller sidde i et møde klokken 9:30, altså hvor man bare helt... Ja. Skæv i hovedet, men får det jo til at lykkes eller noget? Nå, jeg er et par år endnu, kan jeg sagt. Så den her podcast, den hedder jo Sidste Omgang. Så hvad er rutinen, når det er tid til Sidste Omgang på The Moose Bar? Der er forskellige rutiner. Man kan ikke være... Men der er aldrig den samme bag baren, der står her. Altså, der er jo altid forskellige mennesker. Bag baren, vi holdt på 13. 12.
det ved jeg ikke. Folk har deres forskellige rutiner. Men bottle kettle bliver lukket først, så kan vi få folk ind, og hvis de gerne vil have en sidste omgang, så er der lige mulighed for at få det, for at de skal ud af der. Kvarter før måske, så lukker det her, og så kan folk købe en øl. En vodka Red Bull. Ja, en vodka Red Bull. Endnu en, ja. Eller, og så er det ellers det. Og er der noget med en særlig sang, eller en særlig ting, der bliver sat på, og så sender vi folk videre? Eller? Jamen, det er netop der. Jeg tror, der er forskellige traditioner. Nogle kan godt lide Anders Mellesen-sangen Tær for Gang, ja. Blandt andet. Hvad gør du? Jeg sætter nogle gange noget tavlig blues på, som er lidt tungt, som bliver lidt træt, lidt døsing. Og så DJ'er jeg også selv til sidst. Og så skal man også huske, at man skal sove på et eller andet tidspunkt. Hvordan er stemningen så? Jeg tænker, det må være en blanding mellem festlig og katastrofal, altså på det tidspunkt, hvis folk har været oppe i så mange timer. Okay, jo. Altså, selvfølgelig er der fuldskab, det skal man love for. Men det er ikke noget nyt. Nej, nej. Det skal jeg altså. Så lad os prøve at tale lidt om den her rolle, som The Moose Bar spiller her i minefeltet. Så før, under og efter, kan man sige det? I løbet af sådan en aften, Altså i forbindelse med en bytur, altså man kan være her, og så kan man starte her og gå ud, og så komme tilbage, eller man kan også bare blive her hele tiden? Det er et spændende spørgsmål. Altså, jeg har ikke selv været gæst her, siden jeg var 18-20 år måske. Nej. Jeg kan ikke helt rigtig huske rutinen derfra. Nej. Jeg husker, jeg var her som gæst for, ja, det må nok være 6-7 år siden. Der var det her sted, det var vi tog hen, fordi at vi havde lige det akkurat de sidste 3 timer på vores druktur. Vi har siddet det ved en eller anden lejlighed ude i Nordvest, og så med min kammerat, og så var sådan, super, jamen, altså, vi skal videre, vi har ikke fået nok. Og så kørte vi bare ind til Indre By på de der dumme elløbehjul, der var så populære dengang, og bare kørte ind, og så var sådan, okay, så er det mos. Okay, hvad skal vi have? Skal vi have en klassik? Okay. Super, det er bare helt fedt. Så kører vi. Men altså, det behøver heller ikke være mere kompliceret end det. Altså, hvis man er sammen med de rigtige mennesker, og kan have en fed stemning, så, ja. så er det jo bare det. Og nogle gange handler det også bare om at finde et sted, der kan skabe de rammer, hvor man så kan være sammen på en fed måde. Ja. Og så møde en masse mennesker, og så bare have det sjovt, måske. Mm. Det er også der, hvor stedet det brillerer. Det er der, hvor man kan møde en hel masse mennesker, ja. Ja, jeg hører sådan, altså halvt øre nogle af de samtaler, der foregår på andre bord, der bliver diskuteret alt fra visdomstænder til Hitler herover, så vi kommer vidt omkring, bare inden for 5 kvadratmeter, det synes jeg er ret. Man gør netop en masse, altså det er det, der er så sjovt. Ja, man vidner det hele, det gør man virkelig. Det er vel det, når man står som bartender, vi lytter vel, altså, ja. Og I ser meget. Ja. Det er alle typer mennesker, der kommer. Så det er også, vi lytter til alle mennesker. Og sådan lidt, okay, det var godt nok en weird samtale. Nu går lige herover og smuglytter herover. Hvad sker der der? Så hvad vil I sige til en gæst, der overvejer at komme ned forbi The Moose Bar? Hvorfor skulle de stå forbi her? Nej, fordi vi har åbent til klokken skrald. Og vi er nogle søde mennesker. Vi vil meget gerne have altid. Det der er åben for alle slags mennesker. Altså, nu kan man måske se nogle billeder, men det ved jeg ikke. Lige meget, hvordan man ser ud. Jeg har ikke nogen øjenbryn, piercinger og så videre. Freddy, han sidder dejlig i sådan gule cool hoodie. En gul hoodie med 3 fuckfinger på. Folk ser underlige ud, og der er et stort klientel for alle mulige slags mennesker. Hvis det er et ord, hvis det er en sætning, man kan sige. Stort klientel. Stort klientel, ja. Eller bredt klientel. Altså den del af, at du ved, man taler meget om de brune værtshuser, eller de brune stuer, hvad man skal sige, som ligesom kan favne bredt, og bare det at kunne møde op. Så jeg synes bare, man skal, hvis der er nogle steder, hvor man bare kan være sig selv, og så bare se, hvad der sker. Det er en god årsag til at komme her. Ja. Hvad er det selv? Ja. Hvad hyggeligt. Alle de andre optaget. Ja. Lige præcis. Ja. Absolut hvad med prisen. Det er gæster, der er sådan, der er klar på at komme her, som de bare som selv er. Og tager imod dem med åbne arme.
nu tænker jeg på det her, du nævnte det her med de engelsktalende gæster, der er det selvfølgelig også Charlies og sådan noget, men bliver folk tiltrukket af, at det har et udlandsnavn, og så tror de, at så er det en eller anden særlig bar, eller hvad? Ja, jeg tror, det kan noget. Jeg tror, det kan noget, at det hedder The Moose. Og der kommer rigtig mange amerikanere. Jeg ved ikke, hvorfor lige præcis der er amerikanere, men det gør der. Og så englænder og irer. Ja, og så alt fra Europa. Det er lidt spredt. Jeg har ikke lige styr på, at de forskellige gæster. De snakker i hvert fald engelsk til mig, og jeg kan høre det med sådan en lille smule accent her derfra. Så hvad gør I så, når vagten er slut? Hvor går I så? Efter nattevagt, så går man hjem og sover, eller så som regel, så drikker man en øl med en kollega, ryger en smøg. Så er man færdig, så man er sådan helt knækket. Så var det fandme også det. Jeg er sådan 7, 8, 9, en gang imellem 10 timer bag baren, så er jeg ordentligt træt, for at sige det meget mildt. Du skal ikke videre? Nej. Ej, jeg har gjort det en enkelt gang. Nu tog jeg hen på hjemmevinkafeten, det var meget sjovt. Det har også en charme. Rasmus og jeg, vi har arbejdet sammen før. Det føltes meget naturligt, at vi arbejder sammen førhen, men i forskellige roller. Og så nu her, så er vi begge to chefer her. Det føles rigtig dejligt at være sammen med min good buddy igen. Ja. Jeg startede begge to sammen som afrydder et sted, og så blev vi bartender, og så blev vi chefer på et tidspunkt. Mm. Mm. Og vi ligesom overstod den første værnepligt med afrydder tjansen. Ja. Det var også meget fedt. Men guldkanon. Vores sædvanlige oplevelse, fordi vi som regel er her i nattetiderne. Det skal ikke være helt løgn, at der sidder folk og laver lektier. Det har jeg oplevet flere gange også. Altså, som sagt, du nævnte lige, at det var tabu at drikke øl hver dag osv. Men der er stadig folk, der bare gerne vil have en kakao eller en kop kaffe. I hvert fald, når jeg åbner en tændegang imellem, så sidder de på deres laptop og gør deres ting. Slapper af. Og det er også fedt, at man kan bruge rummet til det. Det er jo også en måde at være sammen på. Altså, det er jo noget, vi så sådan, man kan sige, efter corona, hvor at folk vil ikke være alene, men de kan heller ikke være på arbejde, og de gider faktisk ikke tage det ind hele tiden. Altså, man finder nogle andre fællesskaber og nogle andre mennesker at være sammen med. Det. Og det er jo sådan set sundt nok, fordi det vælger man. Man vælger jo selv sine venner, håber jeg. Og nogle gange også sin familie, men i hvert fald sine venner, hvor man siger, okay, det er så dem, jeg skal være sammen med. Ikke? Ja. Og så kan det være, at det skal være her. Det er meget, meget bredt til nu, hvis det er et ord også. Det hedder heller ikke. Det er meget hvad, siger du? Bredt til nu, er det et ord? Eller så har jeg lige fundet på det. Ja, hvad betyder det bredt? Det forstår jeg. Se ud over sin egen horisont. Folket er en meget, ja, meget forskellig, og klokken skrald om natten, så kan man sikkert have lægge forskel alligevel. Nej, nej. Så. Det er sjovt, I siger begge to det der med skrald der. Ja. Er det sådan, I har sådan et, ligesom sådan et gammelt ægtepar, I har det en fælles udtryk? Vi er sådan et gammelt ægtepar. Ja, det er vi efterhånden. I har gået sammen i for mange år. Ja, vi starter også ud samtidig. Det er nok derfor. Vi starter ud samtidig med at arbejde, også det samme sted. Så er det nok derfor. Og så blev vi begge to bartender her. Mm. Og så Rasmus kort tid derefter, han blev chef her. Og så, jeg arbejder bare som en god gammeldags lønslave. Og bare kørt på timer, og så timer, jeg skulle bare flere timer. Og så har jeg samlet mig nok erfaring til selv at blive bare chef et andet sted. Men så lige pludselig, så ringede telefonen, og sådan, kunne jeg komme herind? Nej, det kunne jeg fandme godt. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig. Jamen, Rasmus og Freddy, tak fordi jeg måtte komme forbi på The Moose Bar. Torsdag aften. Så tak. Det har været super hyggeligt at møde jer og se stedet igen. Og lige om lidt, quizzen er allerede startet derude. Jeg glæder mig til at se, hvor folk sidder og quizzer med derude. Og tak fordi I måtte være her og høre historien om jeres arbejde om stedet. Jeg glæder mig til at komme igen. Ja. Tak for det. Selv tak. Selv tak. Tak. Hej du. Det er Nick her. Verden på podcasten sidste omgang. Først vil jeg sige tak til dig, fordi du lytter med på mit lille hobbyprojekt. Sidste omgang, det er jeg rigtig glad for. Jeg vil også blive meget glad, hvis du vil gå ind på din podcast-app, eller hvor du nu lytter til sidste omgang, og give mig 5 stjerner for podcasten, hvis du altså synes, jeg fortjener det.
Dernæst så kan du følge mig på diverse sociale medier. På Instagram skal du søge efter Sidste Omgang, og på Facebook hedder hjemmesiden, ikke så overraskende måske, Sidste Omgang. Jeg er også på TikTok under, ja, du gættede det, Sidste Omgang. Til sidst så vil jeg sige, at hvis du godt kan lide podcasten, så send et link til nogle af dine venner, eller måske en gammel skolekammerat, som du engang gik meget i byen med. Jo flere, der lytter til podcasten, jo bedre mulighed har jeg for at udvikle programmet og finde på nye og gamle værtshuse og barer, fyldt med originale historier og spændende personer. Det var alt for denne gang. Vi høres ved, når det er tid til Sidste Omgang.